Den her dokumentar er optaget 8. februar. Natten til den 18. februar sov Leo Nielsen stille ind. Det her, det er jo ikke bare en due, der går ind på scenen. Det er Susi og Leo. Derfor er det jo også et stykke historie, de har skabt. I mere end 50 år har Susi og Leo givet den gas på scenen. Jamen, de er da herlige. De er da så herlige. Himmelhunden, den knaldrøde gummibåd og Proud Mary har været lydtapet for mange fester. Og masser af smil. Efter mere end 50 år er det nu slut med den nordjyske duo Susi og Leo. Leo er syg og indstiller karrieren. Men musikparets fælles musikliv var slut allerede inden Leo kort tid efter optagelserne til denne dokumentar døde. De er folkelige og hyggelige. Jamen, jeg synes, at Susi og Leo er nogle pragtfulde mennesker. Men hvad er det musikfænomenet, Susi og Leo kan? Det er sjovt, ikke? Det er en dejlig stemme, hvad der er med dem, jo. Måske en god stemme. Det er jo lige, det er lige sådan en melodi, der er den allerbedste, de er gode til at ramme. Det er den stemning, der er, når de spiller ned hos Skandes. Absolut. Og hvorfor er de fleste danskere på fornavn med det nordjyske par? Tusind tak skal jeg. Skal vi gå ind? Ja. Vi møder Susi og Leo i deres hjem i Saltum, 8. februar 2023. Nå, der er pil den her vej. Det er nok her, hvor vi går ind. Der er låst. Hej. Pænt goddag. Jo, tak. Ja, hej. Jamen tak, fordi vi må komme. Ja, selv tak. Det er godt, du fører vejen, Oscar. Ja. Nej, du er faldet i søvn. Nå. Ja. Må vi komme ind, eller? Ja. Kom bare ind for det. Ja, nu må du prøve at se, om du kan holde dig vågen. Ja, jeg vågen var hjemme i går. Det skulle da være en chance. Ja. Susi, du hedder jo Susanne. Ja. Kunne det have været Susanne at leve? Jamen, det snakker vi også om i starten. Men vi synes bare, at jeg skrev, sådan prøv at lave sådan, Susanne, der er jo ret lang. Og så Leo, det så så lille ud. Leo har været indlagt over julen, men er nu hjemme igen. Hvordan har du det i dag? Jamen altså, jeg har faktisk, altså i dag lige præcis, så er det ikke så godt, som jeg havde i går. Nej. Men altså, de sidste tre dage, der har jeg faktisk været rigtig fint. Ja. Og så lige der. Der har jeg det ikke så godt. Nej. Det kører altså lidt op og ned. Ja. Det kører ikke så bare. Nej. Nej. Tager Leos så babyflaske. Hvad? Leos babyflaske. Ja. Det vil jeg tilbage til. Er fordi den er nem at drikke af? Ja. Jo, og så kan han også drikke af den, når han ligger ned og sådan noget. Jeg tror nok, det der Leo oplever det lige i øjeblikket, det er nok den allerstørste nedtur. Det er nok den største nedtur, du oplever. Det er det, du oplever lige nu. Men den her dokumentar handler ikke om Leos sygdom eller om Leos død. Den handler om al den glæde, de mange smil og de uforglemmelige fester, som Susi og Leo har skabt gennem deres lange musikkarriere. Og som vi i høj grad vil huske duoen for. Når jeg siger Susi og Leo, hvad tænker du så? Jeg tænker feste, farver, glad musik. Det er livsglæde. Carsten Michael er dansk topekspert. Brødrene Olsen. Og har skrevet bøger om genren. Og der er så også nogle second fest, vi har haft med Johnny Reimer. Den har jeg også derhjemme. Hvem er Susi og Leo? Jamen, de er jo et musikerpar. Et dansk musikerpar i ordets bedste betydning. For man kan sige, de repræsenterer jo, vil jeg i hvert fald sige, noget, som er meget dansk. Det er farverigt, det er sprælsk, det er sjovt, men det er også, det har også noget menneskeligt i sig. Men det var ikke kærlighed ved første blik. Nej. Susi og Leo bor på en stor landejendom ved Saltum. I 52 år har de spillet musik sammen. Jeg var for korthåret, for jeg var lige blevet klippet, dengang jeg blev konfirmeret.
Og Leo, han var altså lidt for tynd og lidt for bitte efter min mening. Hvis man nu ikke har hørt noget musik fra Susi og Leo, hvad er det, de spiller? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål, for de spiller jo i virkeligheden meget forskellig musik. Men de har jo, det er jo vigtigt at sige, de har jo rødderne i suppesteg- og ismusikken, kan man sige. Det festmusikken og danstopmusikken. Men de har bredt deres musik ud. Hvad skal vi sige, de bruger hele paletten, alle farverne. Og har så at sige, at jeg kan jo spille alt lige fra Kim Larsen og til Deep Purple. De kan jo hele det hele i virkeligheden, så derfor bryder de jo i virkeligheden med vores almindelige opfattelse af de her genreskel, som vi jo ofte tit kan lide at sætte på. Også fordi de er et, og det er ret vigtigt at sige, de er jo et live-orkester. Parret fandt sammen, mens de var helt unge. Susi var med i Leos band, men det var der ikke stemning for. Ej, sagde Leo, vi skal fandme ikke have tøser med i orkester. Put, så fik han en Lucy. Og man slår jo ikke tilbage på piger, jo. Man slår ikke på piger. Så sagde han, nå, men vi kan også godt prøve. Det endte med en tur på stranden. Leo var så venlig at forføre mig ned på stranden. Lykkens strand. Ja. Ja. Susi og Leos karriere tog for alvor fart på Skansen i Skagen, hvor de spillede hver sommeraften. Altså, vi har før skat med de timer, vi arbejder med, så har vi 85 kroner i timen. Altså, vi er. Som timeløn? Som timeløn, ja. Ja, det, hvorfor nummer har vi spillet flest gange? Så skal vi over i sådan noget som Himmelhunden. Ja, der var en overgang, der spillede vi den 9 gange hver, 9 gange om aftenen, 9-10 ja. Gange om aftenen. Det blev lidt til for meget. Ja. Og der var nogen, der klagede over, at ej, den har vi hørt før. Så blev vi enige om, at de får den kun én gang hvert sæt. Fordi for hvert sæt, hver gang vi havde pause, så skiftede publikum. Til sidst op på Skansen, der spillede vi det samme sæt 4 gange. Wow. Ja. Stort sæt. Ja, stort sæt. Ja. Fordi folk de kom jo, fordi de ville jo høre det nummer, de hørte sidste gang, de var her. Så det blev jo så sådan set de samme numre. Så det var derfor, det blev lidt kedeligt at spille på Skansen til sidst. Ja. Ja. Hvad for noget musik har Susi og Leo lavet selv? Jamen, det er jo så det interessante ved det, skal vi sige, som er Susi og Leo. De er jo først og fremmest et liveorkester mere, end de er en indspilningsscene. De startede jo egentlig med at lave noget, som vil jeg i hvert fald sige, var rendyrket danstop i 80'erne havde de faktisk en sang, som Brevet til mormor, som var lidt af et hit, i hvert fald i det midtjyske område, og sikkert også i de nordjyske områder. Og det var rendyrket danstop. Hvad er jeres yndlingssang? Det er For Evigt. Ja, det er din. Den er du helt vild med. For mig i hvert fald. Ja. Jamen, den er også rigtig god. Altså med Volbeat. Ja. Ja. Fra hjemmestudiet har Susi og Leo indspillet og øvet gennem mange år, blandt andet Leos yndlingssang. For Evigt. Kan du faktisk godt køre den stol? Vi har alle masker på. Hvad betyder det? Jamen, det er en af numrene. Det betyder, at nogle gange, du kan jo godt møde en ude i byen, der så spørger, hvor du spørger til, nå, hvordan går det? Og så vedkommende smiler, jamen det går jo godt, men i virkeligheden har vedkommende der helvede til. Ja. Måske blevet skilt, eller der er en mand, der er syg. Eller. Ja. Sådan. Har vi noget på computeren af vores musik? Jeg ved ikke om, har vi noget? Jo, men vi har. Hvad har du af idéer? Ja, det er For Evigt. Jamen, det var det, jeg tænkte på. Det er sikkert gerne vil høre noget med noget sang på os. Ja, vi lige får høre, hvad det lyder om. Hold da. Det var nok høj.
Den er også blevet skruet op. Jamen, det er ikke med vilje skruet så højt op. Vi skruer så er vi da vågne. Ja, nu er vi. Vi skruer lidt ned, men dem her, de skal vi. Men der er lyd på. Og de der, ja. De der guitarer, dem har jeg selv spillet ind. Hvad? Jeg siger, de der guitarer har jeg selv spillet ind. Ja, den så, ja, ja. Vokalen der. Ja, det er jo ikke blevet nogen værste vokalen. Ej, nej, det ved jeg godt. Sådan, brug bare at spille igen. Like a summer song, I've stayed there forever. Her face I remember. Kommer I til at øve jer herhjemme sammen? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Altså, det skulle da lige være, at han går ind og laver et kanon godt nummer, og så han gerne vil have mig med på kor og guitar, ja, og sådan noget. Så tror jeg nok, at jeg godt vil være med, helt sikkert. Så hvis du laver et andet nummer, der bliver lige så berømt som Wallbeat, Leo, ja, så er jeg med på den. Det vil jeg så lige prøve at gøre. Ja. Ja. Ja, ja. Der sker noget spralsk i det. Altså det her, hvis vi vælger at kalde det Dansktoppen som en stor paraplybetegnelse, så er det jo Dansktoppen med spral i. Den kommer sådan lidt mere ud over kanten, ikke? Det er ikke artigheden, der præger dem. Så tænkte jeg, ej, nu skal det være. Så vendte jeg røven til at løfte op i kjolerne. Og det tror jeg passer meget godt ind til det sted, de koncerter, de har spillet, og det publikum, der er kommet, de er ikke kommet for at se noget, der bare skulle være hyggeligt og nydeligt. Der skulle være gang i den, ikke? Man vil have en fest, og så får den altså lige sådan en ekstra. Det tror jeg, det er sådan lidt shows clue. Og selv orkester blev sådan, wow, laver hun så. Helt orkester gik i stå. Og det var så sjovt. Så det, der var ikke nogen, så ikke engang Leo, han stod også der. Han gik også i stå. Og så har det været en ting lige siden. Og så har det været en ting lige siden. Fordi der var ikke nogen... Jeg har altid været lidt nervøs for, at hvis nu folk vil komme og tro, at jeg var... Altså, når jeg nu gjorde det, så var jeg også til alt muligt, når de kom ned af scenen. Altså, ja. Jeg har da oplevet, og da vi var ganske unge, jeg spillede i super kort nederdel, at der var nogen, der troede, at så må de også godt tage mig op under... Det kommer de altså ikke godt fra. Nej. Nej. Så har du sagt nej. Nej. Der var en, der prøvede. Ham sparkede jeg lige i side. Jamen, det gjorde jeg bare helt automatisk. Jeg, ja. Jeg sparkede ham i side, så han sad der i resten af aftenen og havde ondt i knæet. Det gør han jo bare lade være. Stop i Selvom Susie og Leo er og bliver optimister og livsstykker, så har de givet deres sidste koncert sammen. Hvorfor tror du, at Susie og Leo er blevet et fænomen? Jamen det tror jeg jo, det er der jo sikkert mange grunde til, men først og fremmest så er de en oplevelse på en scene, og de kan noget på en scene. Det tror jeg er vigtigt at holde fast i. Hvor god en forretning har Susie og Leo været? Ja, altså det har været en rigtig god forretning. Ja, det har det. Det har faktisk været hele tiden, især i starten. Altså især i starten, vi tog spillet med store band. Der er jo masser af solister inden for underholdningsbranchen, som lever af at synge, og som har et repertoire og nogle sange, vi gerne vil høre. Men Susie Leo kan noget på en scene. Altså først og fremmest er det dynamisk, det er spralsk, og det er festligt, og publikum gør også det. Det er jo en fest, de har med publikum. Og der er de måske en lille smule til fælles med Orkester som Sweethearts, som jo også spiller andre sange, og som holder en fest med publikum. Susie Leo har så bare først og fremmest været en attraktion, nogen man ligesom skulle se, nogen man ligesom havde en mening om, hvor man har tænkt, jamen du afslutter ikke dette liv, hvis ikke du har hørt og set Susie Leo. Susie giver så ekstra nummer uden Leo, nu som Susie og drengene.
Den rejse kan du følge i en kommende serie her fra TV2 Nord. Tror du, Sussi og Leo ville få samme status, hvis det var i dag, de startede deres band op? Ja, det tror jeg. Måske havde det i virkeligheden været endnu større. For på en eller anden måde har de måske endda været, det er i hvert fald min egen opfattelse, lidt forud for deres tid. Der er sådan et overraskende moment i, at de faktisk formåede. De var jo en attraktion. Man skal jo huske i forhold til deres historie, at inden de sådan blev landskendte, der var publikum begejstret for dem. Det var jo sådan, så da de havde denne her omsætning i Skansen, at når der var andre navne på end Sussi og Leo, ja, så faldt omsætningen med, jeg tror, der var noget med 75%. Og det tydede jo på, at publikum var rigtig glade for dem, at de kunne noget, og det var jo inden de var, om jeg så må sige, Sussi og Leo. Om der er sat et punktum for Sussi og Leo, eller det er bare kommet? Ja, der er i hvert fald sat et... Det er i hvert fald sat et... Semikolon. Semikolon. Ja. Jeg tror nok, det var dig, der sagde det. At, jamen altså, om et år, hvis nu er Sussi og drengene, det er blevet slået igennem, sådan rigtig for alvor, så er det jo nærmest sådan... Altså, så kan han jo ikke bare måge ind igen. Ja, så kan han jo ikke bare måge... Ja, det var det, du sagde, så kan han jo ikke bare måge sig ind igen. Så kan han blive en del af drengene. Ja, så kan han blive en del af drengene. Ja, ja, det kunne han måske. Ja, ja. Ja, så hedder det Sussi og drengene nu med Leo. Ja, det bliver ordentligt. Og med Leo. Ja, det bliver ordentligt navn. Det bliver jo et kæmpe navn. Ja. Tak for festen, smilene og musikken.